Det, jeg fandt, hev jeg ud af mig selv og lagde i en ring om det sted, jeg stod. Men da var jeg ikke længere der. Mine hænder vendt mod dig er åbne og tomme, som den form, du stillede ud under ilden, at den kunne fyldes med det stof, vores livs flamme dryppede af. Portræt af et bid. Efter euforien har lagt sig med tiden, er der heller ingen underjordisk by tilbage. Fra broen kaster børnene sten mod motorvejen, forsøger at fange deres tanker mellem knitrende strømme. Et væsen uden for diagnosen passerer knorrene forbi. I tænderne digterens eneste hånd.